Social status hører ofte sammen med en persons økonomiske situation. Ikke alle i et samfund kan tilhøre samme sociale lag, og der vil altid være ulighed. Social ulighed afhænger af økonomisk ulighed i den forstand, at fattige borgere risikerer at blive socialt ekskluderet. Ulighed kan føre til stress, fedme og kriminalitet, og socialt udsatte føler sig mere ensomme og føler, at de ikke opnår nye ting med deres liv. For at få det bedre med sig selv, vil socialt udsatte vælge selskabet af folk i samme situation, hvilket blot er en selvforstærkende diversitet. Tabel 9,1 viser, hvor mange penge folk tjente i årene 1990, 1995, 2005 og 2008. Mennesket er delt op sådan, at hele Danmarks befolkning, minus de 10% rigeste, er stillet op på en række efter indkomst. Efter hver 10% bliver en mand spurgt, hvor meget han tjener årligt. Tallene stiger både i indkomst i kroner og i indekstal. Under indkomst i kroner kan man se, at indkomsten er steget i alle grupper siden 1990 til 2008. Under indekstal kan man se folks indkomst i forhold til gennemsnitsindkomsten. Under- og overklassen er altså blevet fattigere i forhold til gennemsnittet, mens middelklassen er blevet rigere. Det er lige meget. Tabel 8,5 viser, hvor mange fattige, eksklusive de studerende, der er i Danmark, delt op i kommuner. Herover er kategorierne. Der er nogenlunde lige mange kommuner under hver kategori, ca. 24-25 kommuner. Ifølge tabel 8,5 er der i Aarhus Kommune mellem 4,5 og 100% fattige. Altså er Aarhus en af de 25 kommuner med flest fattige. Figur 9,3 viser den gennemsnitlige disponible familieindkomst for de forskellige kommuner i 2008. Det er altså kun familier, der er med i denne undersøgelse. Og her er kategorierne. Aarhus Kommune ligger på under 275.000, den laveste kategori. Dette kan sagtens passe på figur 8,5, hvor Aarhus også var en af de fattigste kommuner. Ifølge figur 9,3 er det, udover Aarhus, mest udkants Danmark, der har en disponibel familieindkomst på mindre end 275.000 kroner. Begrebet udkantsdanmark er relevant i forhold til ulighed, fordi beboerne i udkantsdanmark ikke har samme muligheder som dem i de større kommuner. Antallet af f.eks. gymnasier, børnehaver, skoler og arbejdspladser er ikke højt, når det kommer til udkantsdanmark. Udkantsdanmark er ikke lige noget, man flytter til. Derfor spiller social arv en rolle. I udkantsdanmark er der mange fattige, fordi det er svært at få arbejde, når man bor ude på landet. Alle arbejdspladser er nemlig flyttet ind til byen eller til udlandet, og de fleste i udkantsdanmark pendler til arbejde hver dag. I de 3 største danske byer, Aarhus, Odense og København, er fattigdommen også høj. Det er grundet indvandring til landet. Indvandrere har svært ved at få arbejde, fordi de for eksempel ikke snakker dansk eller ikke har den nødvendige uddannelse. Dette får fattigdomsprocenten til at stige en del. Ideologisk synspunkt på ulighed. Socialister synes, det er en skam, at der er ulighed, da de går ind for ligestilling og de fattiges vilkår. De mener, at det er fuldt ud acceptabelt, at der findes mennesker i dette samfund, som ikke har mulighed for at være på arbejdsmarkedet. Det er bare vigtigt, at os, der er aktive på vores arbejdsmarked, kan tage hånd om disse socialt udsatte mennesker, så de kan få det fornødne levegrundlag. Socialister mener ikke, at alle udsatte kan gøre for deres egen situation, og de mener, at selv den bedste kan komme i økonomiske problemer. Derfor skal mennesker med økonomisk overskud hjælpe til via skat, så alle i landet kan være ligestillede som muligt. Liberalister mener, at det er en stor byrde, at der er ulighed. De mener, at alle er født lige og frie, og at man er sin egen lykkesmed. De vil ikke tage hånd om de svage, da de mener, at disse smerter til en vis grad er selvforskyldte. De mener derudover, at det er en dårlig idé at tage for meget i skat, da det vil nedsætte effektiviteten på arbejdsmarkedet.